Kunst og kultur er dybt forankret i Europas historie og identitet. Overalt finder man teater, museer og kulturinstitutioner, der ikke blot viser kunst, men fortæller historier om samfund, krige, konflikter og fælles værdier. I dag udfolder vores kultur sig i en verden, hvor opmærksomheden er global, og hvor påvirkninger udefra er stærkere end nogensinde før. Her spiller EU en aktiv rolle gennem en række støtteordninger, der har til formål at styrke den europæiske kunst og kultur. Programmer som Creative Europe giver økonomisk rygstød til kunstnere og institutioner, så de kan samarbejde på tværs af landegrænser og udvikle projekter, der ellers ikke ville kunne realiseres. Budgettet for Creative Europe ligger på knap 2,5 milliarder euro over en 7-årig periode. Altså i forhold til kunst og kultur i EU lige nu, der vil jeg nok sige, at vi er i sådan lidt en sjov, måske sådan en overgangsfase i virkeligheden. Og det hænger også sammen med den samfundstilstand, vi er i. Det smitter jo af, kan man sige, på kunst og kulturen. Ikke? Så hvis vi ligesom tænker, at samfundet lige nu i Europa, det er jo præget af selvfølgelig klimakrise, men i høj grad jo også energikrise og måske også krigskrise i virkeligheden. Og det aflejrer sig jo også i kunsten og kulturen. Hele det pres, der ligger på vores globale identitet lige nu. Unge menneskers tilgang til sociale medier og også narrativer er jo typisk amerikaniseret. Og den der helt grundlæggende forståelse af, hvem vi er som mennesker i et samfund og i vores liv, det der eksistentielle spejl, det kan kunsten jo skabe. Og det er virkelig vigtigt, fordi at algoritmerne bare giver det, du klikker på hurtigst muligt, så er det virkelig vigtigt, at vi investerer i det, som skaber en lokal forståelse af, hvem man er. Jeg tror, at museerne i Europa, og også selvfølgelig også nationalt, jeg tror, at vi kommer til at skulle definere vores roller, selvfølgelig med afsæt i den museale forpligtelse i forhold til bevaring og formidling af vores samlinger. Men jeg tror, at det vi oplever nu i forhold til den enorme informationsrevolution, der ligger i AI, jeg tror, at det kommer til at definere museernes position i fremtiden. Og ikke nødvendigvis på en ubetinget, altså dårlig måde. Jeg tror faktisk, at det kommer til at vise, hvor væsentlige de her kulturbærende institutioner er. Hej Ole. Jeg synes ikke, det går særlig godt. Jeg vil skilles. Kunst og kultur er spejle af den tid, vi lever i. De fortæller historier om, hvem vi er, hvor vi kommer fra og hvad vi tror på. Gennem billeder, musik, ord og handlinger former vi vores fælles identitet og udfordrer den. Når kunst skaber genklang, er det fordi den rammer noget genkendeligt i os selv. Derfor er kunst og kultur ikke bare udtryk, vi ser og hører, men levende dele af den måde, vi forstår os selv og hinanden på. Har du havremælk? Du er altid snæv. Skal vi have en kop kaffe? Når du ser på samfundet i dag, hvad er efter din mening den vigtigste rolle, kunst og kultur spiller i menneskers liv, og hvad sker der, hvis den rolle forsvinder? Altså, jeg tænker jo, at markedet og det, at der eksisterer et marked, har nogle meget store kvaliteter og skaber meget udvikling. Men markedet kan jo også ensrette og fjerne det uforventede. At hvis der er sådan, at jamen bare i vores praksis, altså sælger det billetter, kan det sælge, kan jo godt være et spørgsmål, som vi kan stille os selv. Og selvfølgelig skal vi helt grundlæggende kunne tiltrække publikum. Det er det, vi er sat i verden for. Men man kan godt af og til komme til at forflade i det, der egentlig er det reelt aktuelle at diskutere i samfundet, hvis det er sådan, man begynder at blive bange for at skræmme folk væk. Der er jo også bare en eller anden form for, det gør jeg jo også selv, når jeg køber et kulturprodukt. Så går jeg også efter en eller anden form for genkendelighed. Vi kunne jo godt vælge at sige, at vi skal have kendte skuespillere med, fordi det sælger.
Vi har valgt at sige, at vi skal skabe og fastholde lokalt forankrede skuespillere i Jylland. Så det er virkelig vigtigt, at vi udvikler et kunstnerisk arbejdsmarked, kunstneriske arbejdspladser i regionen. Så der er sådan nogle faldgrupper, at hvis der er sådan, man lader markedet overtage fuldstændig, så frisætter man sig nok ikke helt til at gå efter det, som intuitionen og den kunstneriske integritet tilsiger, at man skal gå efter. Så det skal man have for øje. Og samtidig så skal vi sælge billetter. Altså, fordi jo vores kunst eksisterer i mødet med publikum. Så der er en balance, der vi skal finde. Der tror jeg måske, at jeg er også meget opdraget af Jorns tænkning. Jorn var meget fascineret af folkekunst og dyrkede meget folkekunsten og folkeligheden i kunsten. Og i hans malerier, som han også i høj grad så som manifestationer i forlængelse af det her kulturelle ophav, han kom fra i Norden, og hvor man også ser elementer og dyr og fabeldyr og væsner og menneskefigurer, som man også oplever i folkekunsten, så tror jeg altid, at kunsten overlever. Altså der er jeg nok i virkeligheden lidt ligesom Jorn, eller Freud i virkeligheden, altså at sige, jamen før sproget, der var billedet. Jeg tror altid, at den visuelle kultur vil overleve på den ene eller den anden måde. Medierne kan ændre sig, ligesom man engang arbejdede med pigment og kul i hulerne i Sydfrankrig, og hvor at lærredet det var en klippevæg, og hvor oliemalingen og penslen det var en hånd eller en gren og noget pigment, så kan det også være, at medierne kommer til at ændre sig i fremtiden. Og det kan vi allerede se nu, at der er mange nye medier på vejen i det kunstneriske sfære. Lige nu viser vi et AI-værk af kunstnerduoen Uri og Michel Crano. Et VR-værk, ikke AI. Et VR-værk af Uri og Michel Crano. Så det er også en ny teknologi, der åbner for et helt nyt oplevelsesrum i kunsten, og en helt ny kommunikationsform inden for den visuelle kultur og kunsten. Så jeg er ret fortrøstningsfuld. Kunsten overlever. Selvfølgelig gør den det. Det er en del af os. Hvordan kan kunst og kultur konkret styrke vores samfund i en tid med polarisering? Altså nu er jeg sådan lidt påpasselig med at snakke om sådan funktioner og instrumentalisering i forhold til kunst og kultur, fordi min grundlæggende holdning er nok, at den skal være vild og vildre og ligesom kaotisk, og ligesom ikke nødvendigvis skal være én ting kun. Men hvis vi sådan snakker i forhold til fællesskab og identitet, så er det klart, at kunst og kultur, i hvert fald et langt stykke hen ad vejen, kan være noget, der bringer os sammen og skaber forståelse. Altså vi kan gennem kunstværker for eksempel jo møde andre mennesker og andre måder møde eller opleve et liv på, eller at se et levet liv udspille sig, som er anderledes end vores eget. Og det kan jo give noget forståelse og noget, noget dialog på tværs af, for eksempel på tværs af det europæiske fællesskab, men jo også på tværs af nogle større fællesskaber uden for Europa. Så på den måde kan det jo være en samlende kraft, eller en dialogskabende kraft, fællesskabsskabende kraft. Men jeg er sådan lidt nervøs ved at sige, at det er så det, den skal være. Men den kan være det. Så på den måde kan vi jo godt tale om, at den har nogle måske særlig vigtige funktioner og roller i krisetider, i transformationstider, som vi kan sige, vi er i lige. Europæisk kunst og kultur bindes sammen af en fælles historisk arv og en løbende udveksling på tværs af lande og sprog. Før i tiden var det især idéer fra antikken, kristendommen og senere humanismen, der skabte et fælles fundament, synligt i arkitektur, litteratur, filosofi og billedkunst. Kunstnere lod sig inspirere af hinanden på tværs af grænser, fra renæssancen til oplysningstiden og modernismen. I nutiden er det fælles stadig præget af historie, men også af mangfoldighed. Demokrati, ytringsfrihed, kritik, identitet og spørgsmål om fællesskab og forskellighed går igen i europæisk kunst og kultur. Samtidig gør globalisering og digitale medier, at inspirationen bevæger sig hurtigere end før. Det, der binder europæisk kunst og kultur sammen i dag, er derfor både en delt fortid og en fælles vilje til at reflektere over, hvem vi er, hver for sig og sammen. Ser du tegn på en reel krise, en reel kulturel krise i Europa, eller er det snarere tale om en transformationsfase?
Om det er krise eller transformation, det synes jeg er svært at sige. Altså, jeg tror i hvert fald, transformation, det kan jeg godt være med på, fordi der er et eller andet lige nu, hvor kunsten og kulturen, nu taler vi lidt om det, som om det var det samme, det er det jo ikke, men at der er en overgangsfase. Der er noget med at skal finde ud af, okay, hvad er det kunstnerens rolle er nu? Hvad er det kulturen skal gøre lige nu i forhold til den situation, som Europa står i? Og det er jo selvfølgelig både med miljøkrise og energikrise og krigskrise, men det er jo også, at vores storebror har forladt os, at babysitteren lige pludselig ikke længere passer på os. Altså USA er ligesom væk, og derfor skal vi måske også agere anderledes, rent kunstnerisk og kulturelt. Og det vil jeg jo da sige er en overgangsfase. Om det så er en krise, det er nok lidt for tidligt at sige. Jeg synes også, der er en masse tegn på, at kulturen og kunsten i Europa har det rigtig godt. Man kan sagtens finde en masse eksempler på litteratur og film og så videre, som klarer sig blændende, også internationalt. Så hvis vi tager de briller på, så er der jo ikke krise. Så er der jo faktisk måske i virkeligheden en lykketilstand, er måske så meget sagt, men så går det faktisk helt godt. Inden for teatret har støtten særlig betydning. EU-midler gør det muligt for forestillinger at rejse mellem lande, blive oversat til nye sprog og møde publikum med vidt forskellige kulturelle baggrunde. Det skaber en levende udveksling, hvor scenekunsten både spejler nationale særpræg og fælles europæiske erfaringer. Hvordan ser du EU's kulturprogrammer, for eksempel Creative Europe, som en reel mulighed for at styrke dansk og europæisk scenekunst i en tid, hvor amerikanske kulturproduktioner dominerer stort set hele fladen? Jeg tror, der er en kæmpe mulighed i det. Jeg tror, at Creative Europe har et kæmpe potentiale. Helt fuldstændig lavpraktisk, så virker det samtidig lidt svært at træde ind i. Det virker som for en organisation af vores størrelse som store projekter med mange partnere. Man skal næsten have ansat en projektleder til at få projektet, inden man har løn til det. Så jeg tror, for sådan en størrelse organisation som vores, så er det faktisk svært at træde ind i. Jeg vil ønske, at vi kunne det. Og vi har også været, vi har ikke været lead på projekter, men vi har været koproducenter på projekter, og det vil vi meget gerne. Så jeg ser et større potentiale, end jeg lige kan se, at vi kan træde ind i. Vi har både nordiske og europæiske samarbejdspartnere, vi meget gerne vil lave projekter sammen med, men det er en stor opgave for en organisation af vores størrelse at træde ind i. Og det er måske det, jeg talte om før med broer til partnerskaber. Altså kan vi få skabt nogle flere broer til partnerskaber, der er et kæmpe potentiale, og der er også en kæmpe vigtighed. Og selvom vi har som før nævnt, en national selvforståelse i Danmark, så tænker jeg også, at jeg er europæer. Og den europæiske selvforståelse er også vigtigt. Som jo former sig den forskellighed, som vi oplever i mødet med hinanden. Og det kan Creative Europe være med til at skabe. Også kunstmuseerne nyder godt af de europæiske støtteordninger. Her bidrager midlerne til bevaring af kulturarv, forskning og internationale udstillinger, der sætter europæisk kunst ind i nye sammenhænge. Samtidig åbner støtten for digitale initiativer, som gør museernes samlinger tilgængelige langt ud over de fysiske mure. EU's kulturprogrammer er jo enormt interessante, fordi de forsøger at samle EU. Altså det, der karakteriserer de kulturprogrammer, vi her på stedet, og jeg også har været en del af i tidens løb, har i høj grad været, at det var kulturprogrammer, der forsøgte at skabe en platform og en anledning for en kulturel udveksling. Og det er enormt værdifuldt, at vi lærer at se på hinanden i Europa, ikke som fuldstændigt kulturelt set ens individer, men i hvert fald lære at se på os som et stort fællesskab, og hvor man så ser de forskelligheder, vi kommer med, som en styrke. Jeg tror i virkeligheden, det er meget vigtigt, at vi ikke ser på hinanden som fuldstændig ens, og har en forventning om, at vi er ens som europæere i et europæisk fællesskab. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi anerkender, at vi ikke er ens, men netop ser det som en styrke, og siger, at det er den forskellighed, som i virkeligheden er vores allerstørste styrke, og så sammen med, at vi altså har det her europæiske fælles fodaftryk i denne her verden, der lige pludselig er kommet meget tæt på, og hvor de andre kontinenter og hvor stormagterne lige pludselig står meget tæt på os.
Hvilken rolle spiller kultur i EU-projektets sammenhængskraft, og bliver den rolle undervurderet politisk? Jeg tror, den spiller en ret stor rolle faktisk. Altså, det kommer nok lidt igen på, hvordan vi definerer kultur, men hvis vi ligesom abonnerer på et ret bredt kulturbegreb, og vi også tænker mad for eksempel, italiensk mad, fransk mad, så betyder det jo enormt meget. Det er jo trods alt de køkkener, der måske nærmest har haft allermest succes, i hvert fald sådan i nyere tid. Og det er jo også en måde at lære af hinanden på, altså gennem maden og gennem måltidet og gennem forskellige måder at tilgå fødevarer på osv. Og det tror jeg, der er en måde at lave sammenhængskraft på, ligesom det kan være at læse en fransk bog eller se en spansk film. Om det bliver understøttet nok politisk, det synes jeg igen er et meget vanskeligt spørgsmål. Man kan vel altid bede om flere penge, men jeg synes også, det er en vigtig pointe at nævne, at der er jo ligesom en vis sum til rådighed, så der er jo en naturlig fordeling i forhold til, hvor meget der nu kan allokeres rent støttemiddelmæssigt. Og hvis der skal råd til krudt og kugler til Ukraine, så er der måske mindre råd til kunst og kultur til Europa. Og det er jo den tid, vi er i lige nu, og som jeg også synes er interessant at se, okay, på sigt i forhold til støtten til Ukraine, bliver den ved med at være, som den er. Hvad med når velfærdssamfundet for alvor begynder at blive ramt af den støtte, der ryger ud til Ukraine? Hvad med kunsten og kulturen der? Vil vi allerede der kunne se nogle spor med færre teatre, færre forestillinger osv., fordi pengene skal bruges til noget andet, ikke? Og det er jo naturligt nok, fordi der er jo bare en vis sum penge til rådighed, men det er jo også en diskussion værdigt i forhold til hvad det så er, vi egentlig støtter på sigt, og hvad vi gerne vil støtte. Der tænker jeg jo, at nogle gange er der jo en tilbøjelighed til, at det, som kan vise sig her og nu som støtteværdigt, er det, der får penge. Hvorimod det, som vi har svært ved at måle, og svært ved at se, kan egentlig generere vækst i kroner og øre, det har vi sådan lidt mere lorende ved at støtte. Det er jo nogle af, hvis vi sådan skal fremhæve Emma Holten, så er hun jo bannerfører for, at det her med at måle vækst og måle i, hvad der kan betale sig at investere i som samfund, det er simpelthen for snævert rent økonomisk set. Altså der er vi nødt til at brede brillerne lidt mere ud, og ikke kun tænke sådan rigid økonomiske briller, men egentlig måske tænke mere også humanistiske briller, eller sanselige briller, hvad vi nu skal kalde det, at der også er andre måder at måle succes på end kroner og øre. Men europæisk kunst og kultur eksisterer ikke i et tomrum. Den er konstant i dialog og konkurrence med en stærk amerikansk kulturindustri. Hollywood-film, Broadway-produktioner og ikoniske amerikanske museer præger i høj grad den globale forestilling om, hvad kunst og kultur er og kan være. Den amerikanske tilgang er ofte kendetegnet ved store budgetter, klare fortællinger og et stærkt fokus på publikumstal og indtjening. Det giver synlighed og gennemslagskraft, men kan også gøre det vanskeligt for mere eksperimenterende og sprogligt forankrede europæiske kunstformer at trænge igennem. På det seneste har også vores statsminister jo snakket om, vi skal have kulturel oprustning. Og det toner jo et eller andet sted en forståelse af, at det er vigtigt, at vi understøtter de ting, som man ikke længere tager for givet. I USA med den nuværende administration ser vi jo, at de går ind i kulturelle institutioner og tager bestyrelsesposterne. Vi er tæt på regimer lige pludselig, hvor at der ikke er mulighed for forsamlingsfrihed eller ytringsfrihed. Og de rykker meget tæt på i de her år, og derfor så er jeg egentlig enig, på den ene side virkelig enig med statsministeren i, at vi har brug for kulturel oprustning. Omvendt kan jeg ikke rigtig lide, at vi bruger krigsretorik, når vi snakker om det. Vi skal styrke, vi skal udvikle, vi skal understøtte og investere i det fra officielt hold. Men spørgsmålet, vi skal finde noget andet end oprustning. Det tror jeg, vi skal søge på. Jeg er enig med dig i, at wording er meget vigtig, men er der ikke tale om en reel krig og kamp mod, lad os sige, en påvirkninger udefra, så er oprustning ikke det rigtige ord? Jo, det kan godt være. Det kan godt være, det er bare mig, der stod lidt ind i det. Altså, men der er også, i forhold til wording, så er der også, altså lige snart vi argumenterer som, vi stiller os måske friere, hvis der er sådan, vi går efter det, uden at være i opposition eller i krise, så stiller vi os måske friere til at stille de spørgsmål, som vi kan.
eller som der er brug for. Men omvendt så er det jo rigtigt, vi er presset lige nu. Altså vi er jo, vi ser jo, at armslængden jo også i Danmark indimellem handler om, hvad man selv kan nå, og ikke, at man skal give armslængde til noget. Og polariserede politikere på så for vidt begge fløje har stærke holdninger til, hvad institutioner de må gøre i deres virke. Og den frihed skal være der, og det skal vi jo, det pres er der jo. Så på den måde er vi jo i gang med en eller anden form for kamp. Hvorfor mener du, at det er nødvendigt at opruste ligefrem kulturelt og i samfundet? Jeg ved heller ikke, om jeg mener, det er nødvendigt at opruste kulturelt og kunstnerisk. Altså, jeg forstår godt intentionen. Det er jo sådan mere en politisk ambition. Jeg tror ikke, det er ikke min personlige ambition, skal siges. Men jeg forstår godt den politiske ambition, og hvad skal man sige, den tanke, der ligger bag. Fordi hvis man tænker om kunst og kultur, som er noget, der også kan bruges til at mobilisere, altså mobilisere værdier, mobilisere tanker, og måske også mobilisere en stillingtagen til noget, som for eksempel kunne være en krig i Ukraine, eller en muligt russisk angreb, så kan kunsten og kulturen jo have en rolle der som et oprustningsmiddel på lige fod med missiler og krudt. Men om jeg synes, det er en god idé, det er nok lidt et kompliceret spørgsmål, men altså jeg forstår intentionen. Det jeg godt kunne være nervøs for, det er, hvad det så betyder rent konkret, og hvad det er for en kunst og kultur, det udmønter sig i. Og med det mener jeg egentlig, at der er jo en risiko for, at hvis kunst og kultur skal være noget med åndelig oprustning, og det er sådan en politisk vilje eller en politisk holdning, så kunne det også lyde til, at det bliver en særlig fasttømret rolle, som kunsten og kulturen skal have. Og det ligesom skal bedrives i statens tjeneste, eller bedrives i oprustningens tjeneste. Og dermed bliver der noget, der er mere korrekt end noget andet. Så der bliver noget kunst og kultur, der ligesom opfylder nogle behov, og så er der noget, der ikke er så korrekt. Og det er jo ikke godt for kunst og kultur, for hvis der er noget, kunst og kultur skal kunne og skal have lov til at være, så er det jo alt muligt, og dermed ikke rammesat. Så den skal jo være fri, og den skal være sprælsk, og den skal være kaotisk. Og det lyder åndelig oprustning i mine ører ikke nødvendigvis som. Hvilket ansvar mener du, EU har for at beskytte og udvikle Europas kulturelle mangfoldighed, og hvordan kunne ordningerne konkret give bedre vilkår for museer som for eksempel Museum Jorden? Jeg tror, at det her det er måske på et sådan lidt et overordnet niveau. Jeg tror, det er meget vigtigt, at EU understøtter kulturelle initiativer, og både sådan transnationalt, men også nationalt. Fordi det vi måske netop har et behov for nu, og det som dagsordenen i høj grad er præget af, det er jo en oprustning. Og måske er det vigtigt, at man ligesom også skaber du ved, på en eller anden måde forløser det der store, jamen hvorfor egentlig? Hvorfor egentlig opruste? Hvad er det egentlig, vi skal beskytte? Hvad er det egentlig, der er så dyrebart? Og der tror jeg, at kulturen kan være med til at accentuere, hvad der er så enestående. Hvad det er, vi skal bevare. Hvad det er, vi skal beskytte. Hvorfor det er vigtigt at opruste. Jeg tror i virkeligheden, at fokuset på kulturen kan være med til at understøtte en oprustning. Også i befolkningen. Og jeg tror også, det kan være med til at skabe en sammenhængskraft mellem landene, som jeg mener, at vi har et behov for i Europa lige nu. Det er der, hvor vi kigger på hinanden på tværs af landegrænser og ser os selv som europæere. Det er igennem kulturen. Oplever du, at EU-støtteprojekter reelt giver kunstnerisk frihed, eller risikerer de at skabe nye former for bureaukratiske begrænsninger? Altså, bureaukrati er mange ting, og det er rigtigt, bureaukrati kan også være begrænsende. Jeg mener, at de initiativer, vi oplever i forhold til de europæiske kulturpuljer for eksempel, jeg synes faktisk, at de er enormt gode. Jeg synes også, at man har været, for den seneste årrække, synes jeg faktisk også, at man har været fra EU's side opmærksom på netop at mindske bureaukratiet i forhold til nogle af de mindre puljer, så der er en større fleksibilitet for at få ting til at ske
på et græsrodsniveau, som jo kan udvikle sig i alle mulige retninger. Så det, jeg har oplevet, er i virkeligheden, at bureaukratiet er faldet på de mindre puljer, hvilket betyder, at det er blevet meget nemmere at byde ind bredt. At det ikke kun er de store, der har store muskler, der kan byde ind de store institutioner, men at det faktisk også er mange små institutioner, der kan tage initiativ til projekter. Vi lavede et projekt engang, hvor jeg var ansat på Sorø Kunstmuseum, der hed PIKE, Participatory Art in Invisible Communities. Og det var Sorø sammen med 4 andre byer af Sorø størrelse, fordelt ud bredt geografisk i Europa, der arbejdede med denne her særlige målgruppe, altså de små usynlige minoriteter i samfundet. Fantastisk projekt, og det var relativt nemt at arbejde med. Ja. Og der oplevede vi stor støtte fra EU. Netop derfor er EU's støtteordninger vigtige. De fungerer som et værn mod ensretning og kommercialisering ved at støtte projekter, der udfordrer, stiller spørgsmål og tager kunstneriske risici. Her bliver kunst ikke målt alene på popularitet, men på dens evne til at skabe refleksion og debat. Hvilket ansvar mener du, EU har for at beskytte og udvikle Europas kulturelle mangfoldighed, og hvordan kunne ordningerne konkret give bedre vilkår for uafhængige scener som Svalegangen? Altså i forhold til opgaven, så et eller andet sted, så tænker jeg, hvis man kunne definere det, og måske er det defineret sådan, at det kunne være møder af hinandens selvforståelser. Altså at det handler om, at vi lærer noget om et andet europæisk land, og de lærer noget om os. Altså, fordi vi oplever også i Europa polarisering, og og lande, som trækker sig fra den europæiske sammenhæng. Altså, så alt, hvad der et eller andet sted kunne skabe større forståelse for hinanden. Altså, vi har jo Kul- og Stålunionen, vi skal være genbyttes afhængige, eller vi skal indbyttes afhængige af hinanden i forhold til økonomi. Men hvad hvis vi rent faktisk fik defineret nogle programmer, der gjorde vores indbyttes afhængige af hinanden via vores kunst og kultur? Så noget, der kan bridge og skabe forståelse for hinanden, tror jeg faktisk er vigtigt, hvis partnerskaberne kunne opstå ud fra, hvad der kunne skabe forståelse for hinanden. Og så er der jo det, som jeg har snakket om før, men med bureaukratiet. Altså, at det er en stor opgave for en lille organisation som vores at tage fat i de der ansøgninger. For teatrene betyder det mulighed for at arbejde med nye dramatikere, alternative fortælleformer og samfundsrelevante temaer. For museerne betyder det plads til at vise kunst, der tager afsæt i europæiske erfaringer, historiske såvel som nutidige, og som giver publikum nye perspektiver på verden. Er der en frygt for, at europæisk kunst og kultur bliver for enfoldig i modsætning til mangfoldig, og dermed er på vej i graven? Ja, jeg tror ikke, det er på vej i graven, men det ændrer sig hele tiden. Og jeg tror, at vores udgangspunkt i høj grad, altså at vores udgangspunkt som et museum, er i høj grad noget, vi skal tage seriøst. Jeg tror, at vi virkelig skal tage vores forpligtelse seriøst som et kunstmuseum, der har en kulturarv, som vi skal bevare. Og dermed også tage forskning, tage vidensproduktion. At vi ikke skal være bange for at tage stafetten i hånden og sige, jamen nu laver vi en udstilling, nu viser vi et spor i kunsten, som har en relevans. Og det har en relevans, fordi vi siger det. At vi tør at tage den autoritet på os, der følger med og bevare en samling. Og hvor man også nogle gange kan være intellektuel, hvor man også nogle gange kan formidle komplekse problemstillinger, for det findes også i vores samfund. Men selvfølgelig gør det på en måde, hvor man forsøger at få så mange med som overhovedet muligt. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi husker vores fundamentale forpligtelser, der hedder at bevare de her samlinger for eftertiden, og sikre de her samlinger for eftertiden, og aktivere samlingerne. For det er en del af sikringen. Vi er nødt til at fortælle, hvorfor de er vigtige.
Det er vi nødt til at gøre i dag, det er vi nødt til at gøre i fremtiden. Det er en del af bevaringen. Men hvis vi husker det, hvis vi husker, hvad der i virkeligheden er det centrale, hvad der er det vigtigste, og hvis vores overordnede Kulturministeriet og i Slots- og Kulturstyrelsen også ser det som noget, der er vigtigt og støtter op om, det museale, så tror jeg nok, at det skal gå det hele. Altså, så skal vi nok holde barren højt, og vi skal nok sikre, at kulturen ikke bliver udvandet og ikke forsvinder. Kultur vil altid være der. Den vil bare ændre form, den vil mutere, og det er også kulturens betingelse. Det er kulturens præmis, det er, at det er noget, vi skaber sammen imellem os. Men at vores funktion som kulturbærende og kulturproducenter også, at vi tager den meget seriøst ved simpelthen at huske, hvad er det væsentlige? Er det væsentlige, at vi får rekorder hvert år i vores besøgstal, eller er det væsentlige, at vi sikrer, at denne her samling kan bevares for eftertiden, og at vi producerer viden på et højt niveau? Er der en frygt for, at europæisk kunst og kultur bliver for enfoldig, og dermed er på vej i graven? Altså, jeg tænker, at den europæiske kontekst er så mangefacetteret og så forskelligartet, at det er simpelthen for stort et område at tænke som ensidigt. Men der er jo en fare med både, hvis vi lader markedet styre, men også hvis vi lader programmer styre, at det kan blive for ensidigt. At vi tænker, at det europæiske kultur er sådan og sådan, fordi der er et program, der har styrket det strukturelt, eller at nogle retninger eller strømninger kommer til at være for dominerende, og derfor skabe en ensidighed, fordi at vi alene lader markedet styre. Så de to tendenser skal vi jo helt sikkert gå op imod, fordi hvis man holder op med at tænke, at verden er mangfoldig, så er man blevet for ensidig selv. I sidste ende handler EU's kulturpolitik om at finde en balance mellem det lokale og det globale. Om at lade sig inspirere udefra, uden at miste sit eget ståsted. Gennem støtteordningerne forsøger EU at sikre, at europæisk kunst og kultur fortsat kan udvikle sig frit, mangfoldigt og med en tydelig egen stemme i en verden præget af stærke internationale strømninger.